dum dum dum. En lille reklame. Torsdag den 7. august. Farfar, kaka, levende live i Tivoli. Du ved det. 5 stykker. Ses. Hey. Yo, yo, yo. Det er kaka. Fuld eftervirkning. Ja, repræsenterer. Mig og farfar, vi smører lige i København her på torsdag den 7. Inde i Tivoli. Det bedste sted, man overhovedet kan få. Så næste torsdag, 7. august, kom ind i Tivoli til kaka. Farfar, liveband, fuld smadret, gang i den. Ægte eftervirkning. Boom!